Hej alle sammen. Mit navn er Raja, og jeg elsker at sove længe i weekenderne. Vent, det er ikke mig. Det er min ejer. Det er mig. Min ejer hedder Adam, og han har altid været højdepunktet i mit liv. Selvom han nogle gange godt kan være lidt blank. Altså hvis jeg selv skulle sige det. Men han giver mig altid de 2 ting, jeg elsker allermest i verden. Nummer 1, mad. Nummer 2, kærlighed. Vi plejede at lege så mange lege sammen, som jeg elsker, når vi kører i bil. Jeg leger altid, at jeg er Dumbo, men det ved Adam ikke noget om. Vi kører tit i parken. Adam tror, at jeg elsker at lege hent pinden. Tror du, jeg er dum eller sådan noget? Jeg ved jo godt, du bare kaster den væk igen. Og slavearbejde, det er ikke noget for mig. Og så gå ned i legen, som jeg ved, han elsker. Snaktid, lækker som altid. Synes du godt, han kan være lidt nær med i stykkerne? Noget med, at jeg får ondt i maven eller sådan noget. Og selvfølgelig min yndlingsleg, at putte i sengen om aftenen. Men der var en leg, jeg ikke elskede. Og det var, når Adam skulle på arbejde. Først og fremmest, så ved jeg ikke engang, hvad arbejde er. Det lyder i hvert fald noget, som jeg aldrig skal prøve, så meget som Adam altid piver, når han kommer hjem. Og for det andet, så skal jeg sidde herhjemme og vente hele dagen alene. Altså, jeg har altid fundet min egen måde at underholde mig selv på, når han var ude. Som at finde lækkerier i skraldespanden. Jeg elsker pizza. Men mindre det med ananas på. Det fatter jeg simpelthen ikke, at mennesker gør. Tag min eftermiddagslur, og så på ingen tid er han tilbage. Så er jeg glad igen. Tænk, hvis han kunne være hjemme for altid. Så ja, mit liv er faktisk ret fantastisk. Os alle sammen, nemlig coronavirus. Jeg ved ikke, hvorfor det skete. Jeg ved ikke, hvordan det skete. Men hvad jeg ved er, at nu er Adam hjemme næsten 24 timer om dagen. Hver dag. Jeg tror, min drøm er gået i opfyldelse. Vi gjorde alt det, vi plejede at gøre. Men han tog bare ikke på arbejde. Seriøst, hvad kunne være bedre end det her? Vi var sammen hele tiden. Måske en smule for meget nogle gange. Mit liv var perfekt. Den dag vidste jeg, at noget ikke var, som det plejede. Jeg kunne mærke det. Altså, jeg har haft det bedre. Tak. Jeg er okay, Raja. Jeg lover det. Jeg forstod ikke helt, hvad der var galt, men bare lige sådan, så var min bedste ven væk. Jeg forstår det ikke. Jeg troede måske, han var taget tilbage på arbejde. Så jeg ventede selvfølgelig på ham. Som jeg altid gør. Men han kom ikke hjem den aften. Næste morgen hørte jeg nogen udenfor. Jeg tænkte, at vi måske skulle ud og gå tur. Men nej, det var ikke det, vi skulle. Der var du. Så lad os se, om der kommer nogen og henter dig. Håbe? Hvad mener du med det? Hvor er Adam? Det er her, mit liv vendte fuldstændig på hovedet. På mindre end 24 timer gik jeg fra det bedste sted på jorden, med min bedste ven nogensinde, til at være låst inde i det her klamme, mørke rum med en mand, jeg ikke kender. Jeg kunne ikke lide det her sted. Jeg var sulten og bange. Men så endelig så skete der noget. Han kom tilbage og gav mig noget mad. Det var ikke ligesom med Adam. Der var ingen ekstra snacks. Nu er jeg faktisk lidt ligeglad med, at han altid gav mig de små stykker. Nu får jeg kun tør og kedelig mad. Han virkede lidt sur. Jeg tror ikke, han ville lege, for han gik bare med det samme. Efter et par dage, så vendede jeg mig til at ligge på gulvet.
Jeg savnede Adams store bløde seng. Nogle gange ville jeg bare ud derfra. Men hey, hvis jeg blev sulten, så skulle jeg bare pive. Så kommer den supermand og giver mig mad. Det var da rimelig simpelt. Men jeg må alligevel indrømme. Jeg tænkte på Adam. Hver evig eneste nat. Jeg ved, om han gør det samme. En morgen vågnede jeg, og jeg kunne lugte noget anderledes. Men det var ikke en ny lugt. Og der var han igen, manden. Men den her gang tog han mig med ud. Altså, jeg havde ikke noget valg, men jeg undrede mig da lidt over, hvad vi skulle. Måske var det faktisk helt okay, for Adam var her. Og jeg lover, at jeg aldrig nogensinde vil blive irriteret på dig igen. Du er min bedste ven. Han er stadig lidt blank, men måske er det faktisk okay.